Christian Lønstrup, den næste modstander er Næstved. I har en stærk offensiv, 68 mål. De har en stærk defensiv. Hvordan skal I knække? Jamen altså, vi tager der ned for som udgangspunkt for at vinde kampen. Men det er klart, vi skal spille mod et i alles øjne tophold. Og Næstved på udebanen som udgangspunkt er et svært sted. Men så skal vi også forholde os til, at vi har spillet mange gode kampe på det sidste, og vi har scoret mange mål, specielt på udebane. Så vi har en stor selvtillid, og jeg er sikker på, at Offenberg og Lolo nok skal få scoret på mål. Så hvad er det, I skal tage med fra de kampe? Jamen altså, det siger sig selv, at vi har masser af selvtillid. Vi kører på en bølge, og specielt på udebane føler vi slet ikke, at vi kan tage overhovedet. Så det er at tage ud til Næstved og forberede, som vi plejer at gøre, og være bevidst om, at vi er et godt hold, og vi har selvtillid, og så skal vi nok også få scoret i mål. Så taktikken, det selvtillid, kom ud med det? Jamen altså, jeg tror, vi møder et Næstved-hold, som vil gå frem på banen og presse os, fordi de skal vinde den her kamp for at være en del af spillet, af slutspillet. Så der vil være plads nede bag deres kæde. Altså, vi er jo tit op imod hold, som stiller sig ned og venter på os, og så skal vi ligesom spille os ud af alle problemerne. Men jeg tror, det bliver en lidt anden kamp i Næstved. Jeg tror, de kommer lidt mere, og det vil sige, det åbner op for Lolle Offenberg i rummet bag deres forsvarsspillere. Så der vil være muligheder, ingen tvivl om det. Og sidste spørgsmål. Nu er Næstved smidt et par point, og de er 10 point bag jer. Er de stadig en trussel for jer i kampen om at rykke op? Som udgangspunkt ikke. Men det er jo klart, at hvis de vinder resten, og vi tager resten og videre tager resten, så bliver de en del af slutspillet. Men som udgangspunkt tror jeg ikke, de kan komme op og røre os. Så igen, de spiller måske helt frit for leveren. De har ikke noget at tage, så de skal frem og vise noget over for deres hjemmebanepublikum. Så det bliver en svær kamp. Det bliver en af de sværeste, vi har prøvet i år, tror jeg. Tak for det. Det var så lidt.